Vi spiller sim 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 sim. Vi spiller sim lim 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 lim. Velkommen til Sims, mine damer og herrer. Det er jo lidt ligesom man tager sit liv i virkeligheden ind i et spil og håber på, at man kan klare sig bedre ind i spillet end i virkeligheden. I dag skal vi altså dyrke spillet Sims på den måde, man faktisk spiller Sims på. Vi skal spille den helt klassiske Sims, og måske det her det kan blive til en serie. Det kommer an på, hvor godt I tager imod det her, om jeg godt tager imod, mener jeg, for de mange visninger. Vi skal have en pige, og vi skal have en fyr, og så skal vi have dem til at blive couple. Så hun skal selvfølgelig have noget, der tiltrækker. Kan man egentlig være to fyre i Sims, så kan man bare ikke få børn, kan man? Så skal man til at, og det bliver sådan kompliceret, så skal man sådan, så skal den ene være utro med en dame. Vi laver bare en mand og en dame. Og min dame, hun skal selvfølgelig have kæmpe bryster. Det er lidt nogle mormor bryster, ikke? Sådan nogle, der bare sådan hænger nede. Jeg ved ikke noget om bryster. Jeg nærstuderer ikke bryster. Hun skal have en krop, man kan tage fat i. Skal de være nede eller oppe? Altså, jeg har lidt svært ved at bestemme mig. Hun skal være sådan en bad mama. Hun skal være en bad girl. Sådan der, op på numsen. Man kan næsten se hendes røvspræk. Hun skal have alle de tatoveringer, hun overhovedet kan. Det er noget af en mamma, det her. Ej, den er cute. Så kan man også se hendes tatoveringer. Det her, det er jo ikke bad girl-like. Nu ligner hun bare sådan en sød tante, der drikker te. Så vælg en stræben. Hun skal være... Hun elsker fisk. Hun kan godt lide fisk. Hun vil gerne være en balladekonge. Hun vil gerne være en balladekonge. Denne simmer er vild med drillerier. Okay. Hun er selvsikker. Hun er i hvert fald selv. Ja. Yeah. Oh. Hun skal i hvert fald hedde mamma til fornavn. Og så skal hun hedde mamma Mia. Det var kreativt, synes jeg, fordi at der er en film, der hedder Mamma Mia. Nej, en smuk lille en, vi har forladet. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke fik lov til at lave en fyr. Nu er vi bare Mamma Mia. Hvordan skal jeg styre en dame, uden at vide noget om damer? Okay, vi har kun $20,000. Så spørgsmålet er, om vi skal have en kæmpe grund til mange penge, eller en lille bitte grund. Jeg synes, vi skal tage sådan en lille fesen lortegrund her. Er det der mund det perfekte hjem? Hvorfor spørger de mig på den måde? Er det det perfekte hjem? Seriøst. Jeg elsker den Sims-lyd, hør. Nå, hvad ejer vi? Vi har en skraldespand. Hun er asocial typen, der allerede begynder at hive mobilen frem. Jeg har lige givet dig et liv, Mamma Mia. Og så begynder du bare at Snapchat. Ej, nu kigger du på lamaer. Se, der er venner herovre. Skal vi lige se ham der, han ser meget godt ud. Gør han ikke? Han har briller. Åh, det er sådan en lille nørd. Mamma Mia, det er mig, der bestemmer, hvem du får lov til at score her. I vil være perfekt koblet, ham der med brillerne. Han er sikkert klog og kan tjene mange penge. Robad. Gør nar af tøj. Giv en lussing. Kan jeg ikke få lov til at bare være flink? Giv et kompliment for udseende. Han er lidt cute. Gider du lige gå væk, dig der? Nu er det ikke lige dig, jeg prøver at score, vel? Ej, se. Mamma Mia, han er en fisker. Du elsker også fisk. Lad være med at snakke om ham der med mad. Jeg tror lige, vi skal bygge os et lille hus. Det er nok lidt vigtigt. Åh, en lille fesen grund, vi har. Ej, så kan hun have en have også. Så er der plads til en have. Sådan der. Yeah! Hvilken dør er billigst? Er det ikke det, vi går efter? Nu har han bare en toiletdør. Det kan godt være, at I synes, det er lidt underligt. Men det er fordi, jeg synes, den passer bare perfekt ind i størrelsen og sådan noget. Den her seng. Det er sådan en rigtig low-budget hus, hun kommer til at få. Jeg tror faktisk, det her er en udendørslampe. Det er fint nok. Man kan faktisk bare købe et badeværelse. Det synes jeg er meget smart. Her. Ej, hvor hyggeligt. Og hvis hun er en nattetisser, ikke? Så kan hun gå direkte ind på toilet midt om natten, uden at skal sådan irritere sig over at gå mega langt. Man kan simpelthen købe en nisse-labyrint. Jeg overvejer det virkelig meget lige nu. Altså, jeg har jo råd til det. Men er det nødvendigt? Det er jo lige det, jeg sådan lige skal tænke mig frem til. Det er det jo ikke, vel? Jeg synes næsten, hendes køkken skal være herovre i den her side. Er I enige? Og så der kan hun sidde og spise. Og så er den her stol jo til ham manden, der ligesom forhåbentlig kommer ind i vores liv. Hun får lov til at få endnu en lampe også. Her. Hendes computerbord er større end spisebordet. Kontorstol, det er også bare sådan en der stol. Den er virkelig billig. Hold da fast, det er noget af et setup, det der. Ej, det er hyggeligt. Det er sådan lidt prinsesseagtigt. Nåååh. Hun skal have sådan et tæppe. Nåååh, ej, hvor cute. Og sådan en her lille sød bamse, den kan stå her på bordet. Nåååh. Nu er jeg allerede gået i sådan en mode, hvor jeg begynder at købe alt muligt ligegyldigt. Hun skal bare have sådan en der, og sådan en der. Det billigste er den billigste. Lige der, så tæt på sengen som overhovedet muligt. Et mega billigt komfur. Det skal være sådan lige... Goddammit. Så skal hun bare have sådan en billig håndvask. Altså, jeg gider ikke spare på vinduer, for jeg synes, vinduer det er noget af det flotteste i hele verden. Sådan der. Ej, og hun skal gardiner. Hun skal gardiner. Yeeha! Ej, sådan et her. Ej, hvor hyggeligt. Og sådan der. Ej, hvor hyggeligt. Hun skal have en skraldespand. Og her går vi ikke ned. Hun skal have en kæmpe skraldespand. Vægmønstre, det er super, super vigtigt. Det skal være sådan noget her. Hun er sådan en rigtig prinsessemamma. Ej. Det er sådan en lysrød hytte. Ej, det der. Det ser mega sejt ud. Det er jo mega nice.
Hvad med udenfor? Skal der være noget herude? Jeg kan lave gratis blomster. Hvor er det flot. Ej, se her. Det er jo ret cute. Hvad er det her? What is happening? Hvad er det her? Det er jo mega unormalt. Det er virkelig mærkeligt det her. Jeg ved ikke lige hvad der sker. Oh my god, jeg har ødelagt det hele. Jeg havde tænkt, at jeg skulle have sådan en hyggelig lille have. Jeg ved ikke, hvor meget jeg lige sådan helt vildt synes om det her. Altså, det er jo ikke fordi, at jeg synes, at det her det ser virkelig godt ud. Jeg vil bare gerne have det normalt igen. Nu er vi tilbage til det gamle, så det var spild af tid, alt det, jeg lige gjorde. What? Den er dyr! Det vidste jeg da ikke! Oh my god. Nå, whatever. Jeg bruger bare alle mine penge på, på haven lige nu. Ja, sådan der. Det er lidt amerikansk-agtigt. Hun sidder sådan og chiller. Så er vi færdige. Velkommen til dit nye hjem, Mamma Mia. Prøv lige at se med blomsterne i haven her. Hvilken detalje. Nej. Hvad siger du så? Det her, det er jo en hver mands drøm at bo her. Eller nok, hver dames drøm. Vi har faktisk vandudsigt. Nå, gider du lige lade være med at sidde og spille? Du skal ud og score mænd nu. Jeg skulle aldrig have lavet en så bestemt dame. Hun er for bestemt. Hvad laver du? Hvorfor hakker du dig selv i hænderne? Det er mærkeligt noget at gøre. Ja, så der mad, lille mamma. Skal vi ikke invitere din lille kæreste herovre? Invitere ud på en date? Ser godt nok mums ud, det der. Du kan ikke bare lave mad uden at spise det. Så spis det da. Oh my god. Nu skal vi have din kæreste, Geo Griffey, over. Nej. Nej, nej, nej. Han har en kæreste. Nancy Grundkrabse. Kan vi ikke smide ham ud af vores venner eller et eller andet? Nej. Vi åbner ikke døren. Lås. Ingen adgang. Den idiot, han prøver at være sin kone utro. Okay, ved hvad? Vi går ud og gør nar af hans tøj. Vis, hvad du dur til. Råb af ham. Godt. Kast en drink på ham. Godt. Nu ignorerer vi ham bare. Ignorer ham. Bare gå midt i samtalen. Det er sådan der, det skal gøres, mamma. Og nu går vi ud og score en anden. Nu går vi ud og score ham der. Han er sikkert rig. Dig. Vi skal blive kærester med ham her, den gamle mand. Vi skal have en daddy. Han hedder Dennis. Yes. Dennis, han er single. Han snakker om penge. Det er præcis den mand, vi skal have. Vi kommer tættere og tættere ind på hinanden. Giv kompliment for udseende. Jeg kan godt lide dit halvskallede hoved. Det er flot. Ja, vi bliver bedre og bedre venner. Fløt. Så fløter vi lidt med ham nu. Hvorfor går han bare ind i mit hus nu? Hvad laver han? Og han er single. Han sidder bare sådan og koder og hacker alt muligt. Absolut. Aha. Jeg synes, det er lidt irriterende, at han bare sidder og ignorerer mig og skriver på computer. Kan du ikke se, at jeg sidder herinde og gør mig flot til dig? Tilbyd rose. Se, hvad jeg har. Første kys. Er det nu, vi skal gøre det? Er det ikke nu, vi skal gøre det, Dennis? Ja. Lad være med at snakke, Dennis. Spørg, om vi skal blive kærester. Yeah, vi er blevet kærester. Jeg er blevet kærester med Dennis. Tror du ikke, at du skal sove her i nat, hva'? Nej, mamma. Lad være med at snakke om junk food lige nu. Kan du ikke se, at du er i gang med at score en lækker daddy? Det er på tide, I hopper hen i sengen og får det her overstået. Tror jeg ikke det? Prøv at få et barn med Dennis. Den er måske lige tidlig nok. Måske vi bare skal lave lidt juhu. Er det her virkelig et børnespil? Nu ikke vær så generet. Nu bare få det overstået. Hop i seng med mig, Dennis. Nej, nej. Ej. Nej, nu gik han jo, mamma. Det var meningen, I skulle ligge jer hygge sammen i sengen. Så falder du bare i søvn med det samme. Og Dennis, han sidder bare herude og er ked af det. Og jeg troede, det skulle være i aften efter 40 år, at der langt om længe skulle ske noget. Han giver ikke op. Han giver ikke op. Jo, han giver op. Folkens, skal det her blive til en serie, så smid et like. Det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske i din næste episode. Husk at abonnere, det er gratis. Det er nemt og lækkert. Ha' det godt. Hej hej.